allesammen og hjertelig velkommen til den her adventskalender. Yay, det er den første søndag i advent, og i den her adventskalender, der skal I høre om to tvillingepiger, og de hedder Ju og Le. Den ene elsker jul, og den anden hader jul. Den ene er altså glad, og den anden er altså sur. Men nu vil jeg ikke afsløre mere, så glæder jeg til at se med de næste fire søndage i advent. Så, nu er jeg færdig med min lektion. Jeg hælder julelysene, så kan vi tænde, når du er klar og færdig med lektion. Har du fået en kartoffel? Det kan jeg godt forstå, når du sådan ikke passer på dine ting og ødelægger dine skoleopgaver. Du skulle vist til at lære lidt af Ju. Hun passer vist lidt bedre på hendes ting. Det var simpelthen første afsnit, og hvis du synes, at Ju var rigtig slem, så skal du bare glæde dig til de næste afsnit, for det bliver kun værre. Det er godt nok for. Ja. Nej. Sådan, du stod sådan lige.